Ja, velkommen tilbage. Vi skynder os videre, fordi vi er en lille smule forsinket. Der er flere, der har spurgt mig om rapporten her, om supermotionisme, om der var flere eksemplarer. Jeg tror, de alle sammen er blevet hapset. Men hvis I går ind på Vidensråd for Forebyggelse, eller hvis I bare googler på supermotionisme, så burde I komme til linket, hvor I kan downloade rapporten. Den ligger som pdf-fil. Og så vil jeg heller ikke bruge en masse tid på at stå og pladre. Jeg vil bare sige velkommen til Torbjørn Sindberg, eller synes jeg, du skal introducere dig selv. Ja, værsgo. Mange tak. Og tak fordi jeg måtte komme, og tak til Christian og Mia for nogle højt kvalificerede indlæg. Jeg har fået rollen af at skulle være den praktiske gris i aften. Så jeg skal fortælle lidt om nogle af de her ting, der har været på temaet her omkring træningsafhængighed, og hvad gør det, når vi træner rigtig meget, både ved os selv og ved vores sociale relationer. Et eksempel, kan man sige, fra det virkelige liv. Så det er min rolle her i aften. Men jeg tænkte lige inden det, at nu ved jeg jo, at I har siddet 1,5 time ned og lyttet på de to der. Og selvom det var en god indlæg, så er det lang tid siden ned, 1,5 time. Så er jeg lige ved op og få lidt at spise. Og nu skal jeg så ned og sidde ned, så ved jeg jo, fordi nu har jeg en del oplæg, så ved jeg godt erfaringsmæssigt, at så kan det være lidt svært at holde energien kørende her lidt ud på aften. Så jeg synes, at vi skulle starte med en lille fælles opvarmningsseance. Det kunne jo være, hvis det nu er sådan, der sidder nogle træningsafhængige i publikum, hvilket godt kunne være, så kan I så blive tilfredsstillet her. Men ellers så kunne det også godt være, at der sad en masse andre, fordi et af, der er nogen, der er træningsafhængige, det skal vi selvfølgelig snakke om i aften, og det er også rigtig, rigtig vigtigt. Men der er også alt for ofte, vi ikke får lavet nok motion i hverdagen. Det er faktisk sådan cirka 1/3 af Danmarks befolkning, der er stort set inaktive. Og 1/3, som ikke helt derudover, som ikke helt får motioneret, det skal i forhold til og kan man sige, sådan sundhedsforskrifterne. Så det er jo en anden problematik. Så jeg synes, vi skal starte med at lave en øvelse, den hedder, vi skal lave en fælles rejsning. Vi skal faktisk lave 10. Så jeg vil godt have, at I starter med at lige lægge armene rundt om skuldrene på dem, der sidder omkring jer. Det kan godt være, det er typisk, at det er familie eller venner eller noget. Eller også nogen, I ikke kender, men det er også okay. Alright? Det er godt. Og så skal jeg lige være solidarisk, så jeg starter lige hernede. Godt så. Når jeg så rejser mig op, så rejser vi op, så siger vi, yep! Ej, det var godt. I har lavet jeres første fælles rejsning nu. Så sætter vi ned igen. Kom. Op og stå igen. Sådan der. Det var 2. Så ned igen. Og 3. Ja. Yeah. Og ned igen. Og 4, og ned, og 5, og så kører vi 5 hurtigt. 6, 7, 8, 9, 10, det var godt. Det var godt. Og jeg lagde også mærke til, at I fik pakket sådan en bølge ind der, lige til sidst. Det synes jeg var rigtig godt koordineret, det er fandme teamwork. Nå. Jeg skal snakke om sport-life balance, og det vil jo så sige, hvordan balancerer sporten med livet. Og det gør jeg ved at snakke om 2 balancer, om livsbalancen, hvordan relaterer sport sig til alt det øvrige liv, familie og venner osv. Og så vil jeg snakke om træningsbalance, fordi det er så den anden del. Hvornår træner jeg for meget? Hvornår går det amok? Hvornår ryger jeg ud over kanten? Okay? Og man kan sige, ja. Der starter vi egentlig. Så det billede illustrerer meget godt, og den her øvelse illustrerer også meget godt, at det her med at få pakket noget motion ind i vores liv, eller hvis man er glad for at træne, få pakket noget træning ind i sit liv, det er jo nogle gange lidt en koordinationsøvelse. Så nu har vi lige lavet lidt motion. Men det her kunne også være et andet eksempel på en, der har fundet en løsning, og så siger, hvordan får jeg lige pakket lidt motion ind? Og det gør han jo så med nogle glade unger på bagsmækken. Men hvem er jeg? Jeg er tidligere professionel triatlet, har været det i en hel del år. Startede med triathlon i 1990, sluttede min karriere i 2009, lidt dramatisk med en medfødt hjerteklapfejl, som udviklede sig. De studier, der findes på området, viser egentlig, at det ikke havde så meget nødvendigvis med sporten at gøre, at den udviklede sig, men det gjorde den. Og det betød så, at jeg måtte stoppe med sporten, fordi det der med, at jeg så trænede rigtig meget, samtidig med, at jeg havde den her hjerteklapfejl, gjorde så, at mit hjerte begyndte at vokse. Det måtte altså ikke. Ikke i hvert fald i stor stil, som det gjorde på det tidspunkt. Så jeg stoppede det trænet, og så faldt lige sig selv igen. Og bare for brug, så der er ikke nogen risiko for, at jeg falder om i aften. Det er sådan noget, det udvikler sig langsigtet. Så det er okay. Men udover det, der vandt jeg så et par verdensmesterskaber. Og jeg er den eneste danske indtil videre, der har været på podiet ved Hawaii Ironman.
Og så har jeg en idrætsuddannelse i bagagen, både sådan inden for det, kan man sige, starten i det fysiologiske, som jeg jo så har anvendt praktisk, men har også et par år på sociologistudiet. Vi kører den lidt højere op. Går det bedre sådan? Det er godt. Et par år på sociologistudiet, og så har jeg sådan på det seneste en masse, kan man sige, idrætspsykologi inden omkring det studie her. Så det er sådan lidt bred vandring i det. Så har jeg skrevet 2 bøger, siden jeg stoppede. Min selvbiografi, hvor jeg skriver en historie i dag fra, Den Perfekte Præstation, og så den ultimative træningsbog, hvor man kan læse meget mere omkring det her med træning, og hvordan man et eller andet sted får stykket et fornuftigt træningsprogram sammen, om restitution og hvile og hvilur osv. Så det er det. Og derudover så er jeg partner i noget, der hedder Running 26, som jeg blev for 1,5 år siden, hvor vi laver træningsforløb for virksomheder. Så jeg arbejder en hel del med træning til dagligt. Mest på et niveau, hvor jeg sparer med mine kollegaer, men jeg er også lidt ude og træne mennesker rimelig tit. Og ellers arbejder jeg meget med sundhed og sundhedsstrategi og organisationsændringer i form af, hvordan arbejder vi med kulturen i en virksomhed. Det er jo også lidt kulturelt, kan man sige, på den måde, at motion er noget godt, bare ikke hvis der bliver for meget af den. Men det her med, at det er anerkendt som noget godt, og dermed er det sådan lidt skjult, når man bliver træningsafhængig, så kan det være svært, fordi det er en masse gode ting, man går ud og gør, man får bedre viljestyrke osv. Men det er det. Så sådan en karriere som triatlet, den kræver jo sit. Det er jo 3 forskellige discipliner, svømning, cykling og løb. Og jeg konkurrerede så på den lange distance, som i sin længste form er en jernmand på 3,8 km svømning, 180 km cykling og 42,2 km løb. Det tager sådan cirka 8 timer, hvis man er rigtig hurtig, og så 17 timer, hvis man er knap så hurtig. Så det er en god arbejdsdag at gennemføre sådan en. Men det kræver selv sagt også noget træning, når man skal det. Og det gjorde det også for mit vedkommende. Og det at blive verdens bedste, som var mit mål, kan man sige, et af mine mål, i en sportsgren, det kræver jo selvfølgelig, at man dedikerer stort set hele sit liv til det. I en lang, lang årrække. At man er dybt fokuseret, dybt målrettet, at man er villig til at prioritere sin træning, sin kost osv. over rigtig, rigtig mange andre ting. Og det er jo det, der er kravene ved at ville være verdens bedste. Samtidig kan man sige, så får man jo adgang og får nogle oplevelser, som er helt unikke. Træningsmæssigt, miljømæssigt kan man sige, de træningsmiljøer, man del af, man kommer ud i hele verden og møder en masse mennesker og så videre. Man går igennem en lang række personlige udviklinger, fordi det er bestemt ikke nemt, så man skal igennem en masse forskellige sværslag med sig selv for at lykkes. Så det er ikke, fordi det bare er tomt bær, man hælder ned. Man gør det jo, fordi der er et eller andet, der siger, at det her det er meningsfyldt for mig at prøve at jagte det her. Og det, der tændte ilden for mig, det var, at jeg på et tidspunkt i en ung alder fandt ud af, at jeg faktisk havde talent, og jeg havde verdensklasse talent inden for det her. Og så tænkte jeg, men det, jeg havde der, det var, at jeg havde en høj indløbtagelse. Det er det eneste, jeg skal have. Det er billetten ind, kan man sige. Alt andet kan jeg pille ved. Og det startede ind i ilden, og så blev den selvfølgelig næret hen ad vejen, til trods for alle de bump, der var. Men det er et hårdt liv. Det er mange rejsedage. Det er træning stort set mange gange om dagen, oftest i mange timer. Og det er, når man ikke træner, så er man træt. Altså, jeg faldt som regel i seng 8:30. Det synes min kone skulle ikke altid være lige sjov, at jeg gjorde det. Men det er jo det. Så hvordan får man det til at balancere ind i et liv? Og hvordan er ens partner, kan man så sige, med i den ligning? Det skal jeg prøve at snakke lidt om. En af de måder, jeg greb det an på som person i hvert fald, det var, at jeg sagde, jamen, jeg har, når jeg skal være, på et tidspunkt blev jeg spurgt af en coach, jeg havde, hvad skal der til for, at du præsterer allerbedst i dit liv? Hvad for nogle sfære skal ligesom være til stede? Og så ja, der er jo noget af det præstationsmæssige, det sportslige, al træningen, optimering af kost, optimering af sidestil på cykel og alt det her. Det skal ligesom, det er en blok. Og så som triatlet, så er man ikke på kontrakt, ligesom man er, når man er fodboldspiller. Der er ikke nogen, der kommer og betaler en løn. Den skal man selv ud og finde. Og man skal også vedligeholde udstyret og alt det her. Behandling og så videre. Hvad der nu skal til, for at man kan træne det, man skal træne. Og man også kan tjene nogle penge. Det skal man selv stå for. Så det er jo sådan ligesom et fuldtidsjob, der lige røg oven i den der fuldtidstræning. Så det var de to blokke, kan man sige, sporten og forretningen, som var der. Men så var der for mig også den tredje, der hedder, jeg har en familie, og jeg vil gerne være familiefar. Det har jeg altid vil være. Og det ligger en dybt nede i mit værdifundament, at det vil jeg rigtig, rigtig gerne være. Men det at få det til at gå op, de to ting, jeg vil gerne være verdens bedste triatlet, jeg skal tjene nogle penge, og jeg skal få det her til at køre rundt, og være familiefar, det er selvfølgelig 3 store klodser. Men det gav mig, som var det meget gode, det var så at sige, jamen så er der egentlig klar prioritering. Fordi jeg prøvede nogle gange at putte 4 ind. På et tidspunkt var jeg formand for Dansk Elitesportsudøverforening. Og der må jeg sige, der væltede skibet ligesom. Så sagde jeg, okay, så gik det helt i kuk. Og der sagde jeg så, det skal jeg ikke. Men de her 3, det var egentlig rigtig godt. Og det betyder også i dag, at jeg arbejder stadig rigtig meget.
Det kan jeg godt lide. Jeg har en familie. Jeg ser heldigvis mere til dem, end jeg gjorde, da jeg var atlet. Og så har jeg sådan en lille bitte cirkel, der handler om, at jeg skal ud og motionere en 3-4 gange om ugen og nyde det i en times tid. Så jeg er dedikeret motionist i dag, og det er et godt stykke under prioriteten på de to andre. Men jeg har stadig kun de tre, og så kan man så sige, det der med, skal der så lige en 4 ind, så bliver det udfordret, det ved jeg godt. Og så skal der skæres ned på noget af det på en eller anden måde. Så det der med at forholde sig til sin egen livsbalance, hvad er det for nogle sfære, der er i mit liv, og hvis man har 6 ting, man gerne vil, og man både synes, der skal være ret derhjemme, og der skal være sådan og sådan, og man skal se nogle venner, og man skal dyrke mega meget sport, og man skal have en kæmpe karriere, og man skal have 5 små børn og alt muligt andet, så er det svært. Så er det rigtig svært. Så noget af det var med til at prioritere. Men den her prioritering var jo rigtig svær, og den her dynamik var rigtig svær. Så det, der skete, kan man så sige, i vores familie, det var også at sige, hvordan håndterede vi det her? Og Mette og jeg, som er med på billedet op, og Oscar, vores søn, nu har vi så fået en Marie mere, men vi mødte hinanden i 97, og blev meget forelsket, meget hurtigt. Og så, det gik jo som det gør med sådan et par, jamen vi blev forelsket, så flyttede vi sammen, så blev vi gift, så fik vi barn, og et eller andet sted igennem den der proces var vi stadigvæk forelsket. Vi havde stadigvæk et eller andet drømmebillede om det her parforhold, vi var en del af. Og det var jo fantastisk på en eller anden måde, men vi kunne også godt mærke, at der begyndte at vokse nogle konflikter imellem os. En af konflikterne handlede om tri, altså elsker du tri eller elsker du mig, det var en konflikt. Men der var også nogle andre konflikter, der handlede om, jamen jeg kom fra en familie, hun kom fra en anden familie. Og sådan en familie har jo nogle værdier og nogle normer med sig. Og jeg kom fra en familie, hvor vi altid havde snakket rigtig meget om tingene og diskuteret rigtig meget. Og det var vi gode til, og når vi elskede hinanden, så sagde vi, jeg elsker dig. Og så beskrev vi alt muligt godt ved den anden. Mette, hun kom fra en familie, hvor man gjorde ting. Man gjorde ting sammen, man var meget sammen. Og hvis man elskede hinanden, så smurte man madpakker, lavede middag eller byggede hus. Og det vil sige, at de to sprog skulle til at snakke sammen. Og det er altså svært, skal jeg hilse at sige. Det er rigtig, rigtig svært. Og vi var ret gode til at snakke om de her værdier, der nu skulle præge vores parforhold. Men vi var ikke så gode til at lytte. Og det er jo en ting, der er svære, når man skal arbejde sammen. Altså, man kan godt sidde og snakke og snakke og snakke og sige, hvordan man synes, det skal være. Men hvis der ikke er nogen, der lytter en anden, så er det fandme svært at få noget af det, der hedder samarbejde. Ikke? Så det var det ene, der skete. Og så skete der jo så det, som der desværre sker for flere par i dag, kan man så sige. Det var, at vi efter 2 års kamp gik fra hinanden i vinteren 2004, hvor alle dem omkring os sagde, det var sådan set okay. Fordi vi havde fandme kæmpet for det der, og vi havde nået at se en parterapeut, lige inden vi gik fra hinanden, hvor vi også fik lov til at snakke og lave nogle plancher og sådan noget, men det var lidt for sent i processen. Og så flyttede vi jo hver for sig, søgte nye partnere, og var egentlig levet hver for sig. Og lavede nogle gode aftaler omkring os, og vi var gode til at finde en samarbejde, så det gik egentlig godt nok. Det var selvfølgelig enormt svært for et barn, når ens forældre bliver skilt. Men vi fik faktisk fundet et godt samarbejde omkring det. Så i det halvandet års tid, så fik jeg på et tidspunkt i efteråret 2005 nogle stærke smerter i brystet under en svømmetræning. Jeg farvede op af bassinet og tænkte, puha, det var noget, der ikke var så rart dernede i brystet omkring hjertet, og jeg blev ret bange. Og vi fik lynhurtigt booket tid. Ja, det var en onsdag, tror jeg, skulle til cardio, til Hawaii om lørdagen. Vi fik lynhurtigt gennem Team Danmark booket en tid hos en kardiolog. Jeg kom til kardiologen og blev tjekket, og det viste så, at der var ikke noget vejen med mit hjerte. Det kunne han ikke rigtig sige noget i forhold til smerte, jeg har haft. Han fandt så den her hjerteklapfejl, som ikke forårsagede det, der var. Men den skulle vi så være opmærksom på. Jeg kunne godt fortsætte min karriere, men vi skulle være opmærksom på den og tjekke den en gang imod. Og det viser så, at smerten kom fra en virvel, eller nogle virvel, der havde sat sig, en nerve, der havde sat sig klemme i ryggen. Og det fandt jeg så ud af, at det gav smerter livet der, og sådan var det, og så videre. Men det, der var interessant, det var, at i løbet af den proces, den første, jeg ringede til, det var Mette. Så hun stod altså først på ringelisten. Så jeg ringede til hende. Og var jo selvfølgelig nogen bange for det her, og det skulle vi lige snakke om og sådan noget. Og så startede det ligesom en proces, hvor vi tænkte, okay, kunne der være noget igen? Og det gik der så nogle måneder, hvor vi begyndte at snakke mere og mere. Men vi kunne også godt mærke, at vi kunne ikke rigtig snakke om det der. Hvordan var det lige, det skulle være det her mellem os og vores værdier som par og sådan noget. Og så endte det med, at vi tog til en psykolog, fordi vi kunne ikke rigtig holde ud det der med at finde ud af, skulle vi være skilt, eller skulle vi finde sammen? Og kunne vi finde sammen, eller skulle vi ind beslutte, at nu skulle vi skilles? Så tog vi en psykolog, så fik vi lov at snakke noget mere. Så sad vi og snakkede noget mere. Og snakkede noget mere i lang tid. Det tager jo lang tid sådan noget jo. Vi var ikke helt tålmodige, så vi var der nogle gange. Og så blev vi enige om, nej, det gik altså ikke. Nu skulle vi skilles. Slut. Så blev vi skilt. Så lå jeg der hen over sommeren 2006. Og så var jeg på træningslejr hos en kammerat i september 2006. Og så lå jeg dernede. Så var den eneste, der var i min mave, det var Mette. Så jeg ringede hjem til hende. Og så sagde jeg, Mette, når jeg kommer hjem her i næste uge, er du så frisk på en kop te? Så var jeg heldig. Så sagde hun ja,
til tredje gang i rollercoasteren. Så tog vi en tur med rollercoasteren. Jeg kom hjem, og vi drak en kop te, blev enige om, nu skulle vi prøve at vende, gå i biffen eller noget andet. Oscar vidste selvfølgelig ingenting. Og det gjorde vi så. Og så gik der nogle måneder. Og så kom vi hen der i november, så fandt jeg, ja, det gik sgu stadigvæk ikke. Så tog vi til parterapeut nummer 3. Man har jo ikke trillet ind for ingenting, vel? Og det var så en, hun var ikke psykolog, hun var coach og hypnotisør og noget andet. Så vi kom ind til hende, så satte hun sig ned, så sagde, kan I ikke lige fortælle, hvad det handler om? Så gik vi i gang med at snakke. Så gik der 20 minutter, stop lige, sagde hun. Nu skal I høre, hvad det handler om. Så fortalte hun lidt omkring, at når vi er i konflikt med hinanden, hvad er det så, der sker? Jamen, så graver vi os jo ned, ikke? Så bliver vi jo irrationelle. Så kan vi ikke lytte på hinanden. Så kan vi ikke lytte på gode argumenter. Så står vi bare nede i hver vores skyttegrav med en ordentlig maskingun, og så skyder man bare kanon over på den anden side. Og så siger man, kunne du ikke bare tage og gøre, som jeg synes, du skal gøre? Ikke? Så vi havde jo sådan et billede af, jeg havde et billede af den perfekte kone, hun havde et billede af den perfekte mand. Men vi kunne ikke rigtig lave hinanden om, fandt vi ud af. Det var nok det første, vi skulle erkende. Det var et sted, at den pakke, der er, det er sgu den pakke, der er. Tag it or leave it. Med det gode og det sure og det søde, og alt det der indimellem. Det er jo det, man elsker et eller andet sted. Så det havde vi jo. Vi havde nogle store ambitioner på en anden vej. Og vi sad godt fast i den der skyttegrav, hvor vi ikke rigtig formåede at lytte til hinanden. Men det, der også var lidt sjovt, det var, så begyndte vi at forstå, hvordan det her kommunikationsmønster, vi havde, var. At den ene del var, jeg kom igen fra en familie, hvor vi snakkede sammen. Mette kom fra en familie, hvor der indimellem godt kunne være rigtig højt til loftet. Og hun har et kæmpe temperament. Og hun kunne godt blive rigtig vred. Og jeg var vant til, at vi kun snakkede sammen. Ikke? Så hver gang der var et eller andet, hun ikke syntes var i orden, så blev hun jo vred. Så råbte hun, og så videre, og så videre. Og så stod jeg jo derovre og kiggede lidt på det der, og så tænkte jeg, uha. Og så gik jeg lige 4, sådan lidt tilbage, ikke? Så tænkte jeg, det er en farlig kvinde, det der. Og så gik jeg rundt om, så gik jeg herover, og så gør jeg, som mænd altid gør, så gjorde jeg det, som jeg altid gjorde. Så gjorde jeg det, der et eller andet sted passede mig lidt nok, ikke? Men så prøvede jeg at pakke den ind i vat og tænkte, jeg skal undgå, hun bliver sur. Jeg skal undgå, hun bliver sur, så jeg hoppede jo på tungen jo. Jeg prøvede at gøre alt det, hun synes jeg skulle gøre, men så mister man også sig selv lidt i processen. Og så det endte med, at vi egentlig skulle i træningslejre med det her mønster. Fordi at det ene var, hun skulle så måske lære, okay, det kan være, jeg skal trække mig lidt, så jeg ikke bliver helt så sur. Og den anden ting var så, at jeg skulle lære at sige, hvad det var, jeg følte og mente i de forskellige situationer. Så vi kunne have en åben og ærlig dialog frem for sådan en skyggedialog. Og da vi skulle det første gang, så gik vi jo træningslejre. Og det var, jeg ringede til hende en tirsdag. Så sagde jeg, Mette, det er der, du sagde sidste mandag. Det er ikke i orden. Og så næste gang, jeg ringede til hende, der gik der så kun 5 dage. Så gik der 3, og så gik der 2, og så købte vi hus. Så var det fikset. Og det der er sjovt, man har lavet studier nede i Tyskland på sådan nogle par, at man har taget en masse ægte par, så har man sendt halvdelen af dem på kommunikationskursus i en weekend. Og den anden har man ikke sendt på kommunikationskursus i en weekend. Det her gruppe par herovre, som ikke har været på kommunikationskursus, hvis man tager skilsmisseraten for dem i forhold til dem, som har været på kommunikationskursus en weekend, så er den over dobbelt så høj. Det er jo ret interessant, ikke? Samarbejde handler om kommunikation. Jeg plejer at kalde det teambuilding på højt niveau. Men det sjove var jo så, at vi fandt jo egentlig sammen, mens jeg var triatlet. Så vi fandt sammen i 2006. Min karriere toppede i 7, kan man så sige. 8-9 stykker. Så jeg var jo fuldblåen triatlet på det tidspunkt. Og det betød jo også, at vi var nødt til at have meget, meget... Vi havde en lang periode, hvor vi ligesom kunne finde tillid igen. Og forventningsafstemme osv. Så nogle af de ting, vi fandt ud af, det var for det første. Okay, det var lige en tyrkfejl der. Nå, andre er, som de er. Det var vores første, kan man så sige, til at erkende sig, så sige, at jeg er nødt til at tage med det med alt det, hun rummer og har. Både det sure og det søde, og det samme med mig. Fordi vi kan ikke lave en anden om. Vi kan lave os selv om, men vi kan ikke lave en anden om. Så var der meget mere at tage styring sammen. Hvad vil vi sammen? Og prøve at prioritere det. Og det er jo noget, som i alle forhold er en udfordring, kan man så sige. Det var det også for os, og det er det fortsat at finde den balance. Vi bruger rigtig meget tid på at afklare forventninger, fordi vi er jo forskellige, og vi er meget forskellige. Vi er det de par, som er forskellige nok som personer. Det vil sige, at vi skal bruge tid på at afklare forventningerne. Meget ofte hele tiden, vi laver ugeplaner, så vi ved, hvem der gør hvad præcist. Så vi præcis ved, hvor vi har hinanden osv. Hele tiden. Rigtig vigtigt. Tillid og nærvær. Vi bruger ret meget tid på at snakke sammen. Det var en af de ting, vi fandt ud af, efter jeg kom. Det var, når jeg var ude at rejse. Førhen, der havde jeg bare ringet hjem sådan hver 3-4 dage og hørt, hvordan det gik. Men når jeg var ude at rejse, hvis jeg for eksempel ringede hjem hver dag, så var jeg jo med. Så kunne jeg jo komme hjem og være med i familien igen. Det var meget smart, jeg synes også, det var meget sjovere. I dag gør vi det stadigvæk. Vi prøver at snakke sammen en halv time hver dag, uanset hvad der sker. Og det gør sagtens være mere end det jo. Men det der med lige at være med i hinandens liv, være med i de små ting og de praktiske ting, det er rigtig, rigtig vigtigt for at have en tillid, en intimitet og en tryghed ved hinanden. Så det var vigtigt. Vi forstod kærlighedens 5 sprog, og nogle af jer kender dem. Men der er noget med at være, kan man sige, den ene, det er det der med at tale ordet, ikke, kan man sige. Det var den, jeg havde. Jeg sagde det.
Ikke? Så er der det her sådan noget med at gøre tjenester for hinanden og give gaver og sådan noget. Alt det praktiske, kan man sige. Det er midte. Det er sådan de tre midterste. Ikke? Og så er der femmeren, det er det fysiske. Den har vi lidt sammen. Jeg har den måske lidt mere end hende, men det er sådan en, vi har sammen også. Og det er jo ikke kun i kanen. Altså, det er også lige så meget bare berøring og knus og kram og sådan noget. Men der fandt vi også, der har vi også forskellige sprog. Det betyder også, at man kan sige, hvis jeg skal vise hende, jeg elsker hende, så skal jeg måske hellere lave noget for hende, eller gøre noget for hende, eller så gave mig hjem, eller et eller andet, end at sige det, fordi det er bare tomme ord for hende. Det reagerer hun ikke på. Så der lærte vi noget også. Men det er jo noget, der skal til for at få det til at gå op. Rigtig, rigtig vigtigt, at man er sammen. For eksempel, hvis man træffer en beslutning om at være med en jernmand, der har jeg altså oplevet mænd, som træffer og melder sig til en jernmand, uden at spørge deres kone. Er I klar over, meget man skal træne, hvis man skal være med en jernmand? Det er rigtig meget, det er meget tid. Altså, så det her med at gøre tingene sammen, det er rigtig, rigtig vigtigt. At være afklaret med, hvad konsekvenserne af de handlinger, vi sætter. Og der lever vi jo lidt i en tilstand, en tid, kan man så sige, hvor vi er slaves of addiction. Før var vi slaves of tradition, kan man så sige. Der havde vi ikke ret mange valg, der fulgte vi traditionerne og rutinerne. Det var røvkedeligt. Og i dag er vi jo så heldigvis så privilegeret, at vi har rigtig mange valg, og vi har rigtig mange muligheder for at blive tændt på alt muligt mellem himmel og jord. Så vi et eller andet sted går hen og bliver slaves of addiction. Alt det her positive, der kan ske for os i karrieren og med træning og alt det der, og alt det andet, som er rigtig spændende, og Facebook og alle de andre ting. Der er så mange ting, som tager vores opmærksomhed, som er rigtig spændende for tiden. Og det er jo vigtigt at forholde os til. Og en af måderne her, det er jo noget af det her med afhængighed. Og det kræver, at man sætter rammer. Og noget af det, I kunne spørge jer selv om, kan man så sige, det var jo så at sige, hvordan ser min livslagkage ud? Så jeg deler min livslagkage ind her. Hvad er de vigtigste ting i mit liv, kan man så sige? Og hvor meget energi bruger jeg på dem? Så hvis man skulle stikke tre vigtigste ting op i sådan en cirkel, og tegne nogle streger, så sige, jeg bruger så meget energi på mit arbejde, jeg bruger så meget energi på min familie, jeg bruger så meget energi på min træning, eller på mig selv, eller hvad det er. Det kunne være en væsentlig sondring, kan man så sige. Så kan man så tage den over til konen bagefter, og sige, synes du også, det ser sådan ud? Det er sådan en reality check, ikke? Men det kunne være en ting, kan man så sige. Men det, som er vigtigt i hvert fald, hvis man skal ramme en balance med det her i dag, og der kan man så sige, der kunne jeg nok ikke finde på med mit arbejde i dag, for eksempel, at gå ud og lave store sportsbegivenheder på den måde, der kræver målrettet træning, fordi det er mit liv simpelthen ikke til. Lige nu, der er det motion, og det er 3-4 gange om ugen, det skal vi alle sammen, 3 gange om ugen måske, til og fra arbejde og alt det der, hvor det nu kan passes ind henne. Men det er ikke 4 timer hver søndag. Det har jeg været, og det har min kone også stået model til, så det har vi ligesom prøvet, og jeg har heller ikke brug for det, kan man så sige på den måde. Men hvad kan jeg træne, hvis arbejde, familie og træning skal balancere? Hvor meget kan jeg så træne? Det er måske virkelig det første spørgsmål, man skal stille sig og forholde sig til. Og hvad er så realistisk inden for de rammer? Fordi meget ofte går den anden vej, ikke? Så starter man at stille målet, og så prøver man at tilpasse alt det andet bagefter. Men nogle gange er det måske hensigtsmæssigt at tænke den anden vej rundt og så sige, hvordan ser mit liv egentlig ud? Er der balance? Er der ubalance? Er der nogle ting, jeg skal justere sig i, før jeg går ud og drømmer hobbyer op og alt muligt andet? Interessante ting. Og så kan man selvfølgelig inden for de rammer sige, hvordan får jeg så mest ud af min træningstid, hvis man er alene. Men det er en utrolig svær balance, som hvert par skal finde for sig, og man når det altså gennem at kommunikere om tingene og blive enige om det. Og ikke fordi man kan sige, man kan stadigvæk have en masse ting, som ligger og er ubalancer, men det der er vigtigt, det er at få snakket om det en gang imellem, og stille og roligt få flyttet noget ved de ting, som bliver ved med at ligge og mure. Det er centralt. Så er der det med træningsbalancen, hvis vi lige skal runde den her de sidste 6 minutter. Og det er også noget, der hører med til sådan en fortælling om elitesport, at hvis vi går ind sådan i den kropslige side af sagen, så går man jo til kanten. Det ligger i sagens natur. Det handler om at vinde. Det handler om at være den bedste. Og det gør så også det, jamen den, der gør lidt mere end de andre, er måske også den, der vinder, hvis man altså får effekt af det. Og jeg kan huske, da jeg hørte Mias foredrag første gang her i vinters, der havde jeg jo selv, da jeg kom, så havde jeg selv den der overvejelse. Der var også en af jer, der spurgte om det før. Var jeg træningsafhængig, da jeg var atlet? Fordi der er mange af boksene, man godt kan tække af, kan man så sige, jamen det er det vigtigste i mit liv. Ja, det var det faktisk. Det havde vi selvfølgelig noget om, hvad er det vigtigste. Det er klart, at var nogle af mine børn blevet alvorligt syge, eller Mette blev alvorligt syg, eller hvad der nu er, så vidste jeg godt, hvor prioriteringen var henne. Men i hverdagen, kan man så sige, at i mange andre sammenhænge, hvis ikke der lige noget var akut fare, så var det jo sporten, der blev prioriteret. Så det var der jo. Og en masse andre ting. Jeg trænede mange år, jeg fik jo mange skader. Det var som regel nye skader. Nogle skader blev kroniske, havde jeg med mig. Trænede med smerter i rigtig, rigtig mange år. Og det er bagsiden af medaljen også, for lige kan man sige. Det er jo en krop, som virkelig blev brugt helt til kanten. Men det, der måske nok var forestillende, det var jo så egentlig, at når jeg fik en skade, så gjorde jeg noget ved den. Men det var en lang, lang erkendelse at komme dertil, hvor jeg så siger, at det kan faktisk ikke betale sig at træne med smerter. Det tog mig mange år at finde ud af, at det er ikke konstruktivt. Det er ikke det, der gør mig til den bedste atlet. Men det, at jeg forholder mig til min præstationsevne som det vigtigste, og det gør man som atlet, 100%,
Det vigtigste er, at jeg kan præstere i stævnet, og hvis der så sker noget, som ikke er rationelt i forhold til det, så skal jeg reagere på det. Og det betyder både i forhold til, hvordan man behandler skader, at så giver man jo ned og holder pause og hviler og får behandling på osv. Man træner ikke videre. Man prøver at komme over skaden. Det kan så være rigtig svært, men stadigvæk det prøver man at prøve at gøre de ting, der skal til for det. Man indlægger jo periodisk, kan man så sige, hviledage, hvileuger osv. Man restituerer, forholder sig til sin træningseffekt, får jeg effekt af den træning, jeg laver. Hvis jeg gør det, så er jeg jo sådan set på rette vej, og så er jeg heller ikke ude i en afhængighed, kan man sige, fordi så vil jeg ikke få træningseffekt, så vil jeg om på den anden side af det. Så da jeg tog det der spørgsmål ud fra, at jeg var atlet, kan man så sige, der fik jeg ikke, der lå jeg sådan op i den høje ende af midterområdet, men jeg lå ikke op i afhængighedsområdet. Så det var sådan lidt, kan man så sige, interessant i hvert fald for mig selv at finde ud af det. Men det er klart, det kræver jo en uhyre målrettighed til sidesættelse af masse andre ting. Det er der ingen tvivl om. Så jeg har taget et lille skema med her, kan man sige, fra en af de forberedelser, jeg havde op til Hawaii i 2007, hvor jeg var på træningslejr. Nu er det jo ikke noget, der skete derhjemme. Derhjemme, der trænede jeg måske omkring en 25 timer om ugen. Sådan 20-25 timer om ugen. Nogle gange 30. Det var lidt forskelligt. Men, og her er der sådan en træningsuge på omkring 37 timer, næsten en arbejdsuge, fra en træningslejr. Og der laver man jo altså ikke andet. Så det er jo sådan noget med, at når man sådan cykler 5 km hårdt, svømmer 5 km hårdt, cykler 5 timer i bjergene, rigtig hårdt tempo, løber, sover, skider, spiser op igen, hele møllen, og så vidste jeg jo her, der kunne jeg sådan løbe hurtigere, end jeg ville i konkurrencen, ikke? Men det er jo sådan liv, altså det er jo rent munkeliv. Men hvor man også får restitueret, kan man sige, og det gør man også, mærker lige på CH, når jeg får restitueret noget mere, så kan jeg faktisk også træne og absorbere noget mere træning. Så holder man noget hvile, når man kommer hjem fra sådan en tur. Man fortsætter ikke bare, man kommer hjem, holder hvile, og så topper man, som det hedder, til stævnet. Men det er jo klart, det sætter sin kant på kroppen, kan man så sige, med mange skader, der har prøvet dem alle sammen. Men jeg fandt ud af sidst i min karriere, og meget af det har skabt af en kultur, der siger, the one who trains the most, the hardest wins. Og den har jeg trænet i rigtig, rigtig længe. Men til sidst gjorde jeg altså op med den, fordi jeg fandt ud af, at det var ikke det, der fik mig det sidste trin op på det. Det krævede, min krop var i balance. Det krævede, jeg ikke havde nogen skader, ikke nogen smerter. Og lykkedes faktisk med det. Det er en lidt anden historie, den når vi ikke i dag, men den kan I læse i den perfekte præstation, hvis I vil det. Men hvor det egentlig gav meget bedre bonus at satse på en krop, der var i fuld balance og kunne respondere ordentligt på træningen til sidst. Og faktisk endnu bedre resultater, end det, jeg har opnået med det her. Men det er jo træning, som Christian også var inde på, kan man sige. Det her med, at vi stresser kroppen, vi bruger ressourcerne, så skal den genoplade. Det har jeg taget et lille eksempel med på. For tri, kan man sige, hvordan er der nogen, der fortolker den, når de skal ud og træne til åbenvandssvømning i triathlon? Det er der en af mine tidligere kolleger leder video på. Hi, my name is Wes. Triathlon swim starts can be pretty brutal at times. I've always had the motto that you need to train the way you race. And that's why I'm trying to simulate what it's like in a race situation. The one who trains the most, the hardest wins. Ikke? Det er jo et symbol på den kultur, som er meget stærk i triathlon. Det vil sige, at når man er del af en kultur, så skal ikke altid man lige nå det der med restitutionen. Selvom man faktisk prioriterer det. Man gør alt. Altså, vi snakker. Folk sover jo med sådan store luftoppuslige gummistøvler for at restituere hurtigere. Altså, alt muligt andet gør man jo. Altså, alt hvad man overhovedet kan for at komme til at restituere hurtigere. Men alligevel kan det være utroligt svært at finde det der. For det er klart, som Christian også fortalte, så er det jo noget med, at formen udvikler sig, kan vi stresse den, så skal vi genopbygge den ordentligt igen, og så skal det køre opad, til man når en bedre form. Og det har de fleste lige lever også. Men man oplever også nogle gange det her med, at man så ikke får restitueret, og så ender man jo i overtræning eller skader. Og skader er jo altid en konsekvens af overtræning. De kommer jo, fordi det er kroppens det sted, der nu lige er det svageste på det her tidspunkt. Skader er en konsekvens af overtræning. Så er man jo gået for langt. Og noget af det, man kan bruge til at forstå det, det er jo, at når vi så opbruger nogle af de ressourcer, vi har i kroppen, glykogen for eksempel, som er vores kulhydratdepot, når vi træner, så bruger vi dem op, og så skal de bygges op igen. Det tager 48 timer, hvis vi bruger dem helt op. Sådan cirka. Det er sådan et dag-til-dag energitilstand, der bliver reguleret der, hvis man træner fysisk i hvert fald. Men sene vil jo, det tager meget længere tid at restituere. Så det vil sige, det er noget af det, der er med til at give skaderne, det er, at vi ikke helt, vi kører nogle gange vores restitution efter den hurtige herinde, men den langsigtede vi ikke klar over. Det er derfor, jeg altid har hviluer med programmer, blandt andet, eller også man efter sæson holder lange hvileperioder, som man også gør en off-season, hvor man måske 6-8 uger ikke træner så meget. Det er for at prøve at modgå, at, eller give senerne, kan man sige, tid til at hele, og kroppen i det hele taget. Hjerne og hjerte osv. skal også have tid til det. Men hvornår er jeg så på vej ud af kanten? Det er virkelig det, der er interessant her jo. Hvornår er det, jeg begynder at træne lidt for meget fysisk? Fordi man kan sige, når jeg begynder at træne for meget i forhold til mit liv, så er det jo omgivelserne, der reagerer langt hen ad vejen. Man kan sige, det kan også være mig selv, det kan også være, at jeg bliver ked af det, jeg gør nogle ting, som er
selvskadelig på en eller anden måde, men meget ofte er min omgivelse, der reagerer. Det er min kone, mine venner, min arbejdsplads eller noget andet, der siger, hey, nu skal jeg lige hejse flaget, fordi nu har jeg da altså ikke så sjov mere. Hvilket er noget, vi skal lytte efter i den henseende, og være med og gå ind i en dialog omkring og afstemme. Men hvornår jeg på arbejde kan rent fysisk, der er det første sted, vi faktisk ser det er på humøret. At når vi bliver trætte fysisk, når vi sådan er på vej ind i noget, der kunne minde om lidt træthed i første omgang, kan man så sige, så det sætter sig på humøret. Og det gør egentlig det meste stress af en eller anden slags. Det sætter sig lige i humøret, så bliver vi lidt mere ked af det, end vi plejer, lidt mere irritable, lidt kort for hovedet osv. Så selvom træning giver rigtig god energi, så kan man sige, at der hvor vi begynder at have for meget, og det kan være for meget hele livet, det kan også være for meget træning, jamen så sætter det sig humøret. Det er det første punkt, vi skal lægge mærke til. Hvornår er det, jeg faktisk ikke har lyst til at tage ud og træne? Så skal man lytte efter. I hvert fald, hvis det sådan er fysiske årsager, kan man så sige. Godt, at man kommer hjem mentalt træt, så kan det være en god idé at løbe en tur, og så er man ikke rigtig gider, fordi så kan man få en energi i kroppen igen, og det kan være en fornuftig investering. Men hvis man træner meget, og man ikke har lyst til at træne, så er det som regel, fordi man er der, hvor at kroppen egentlig har brug for en hvile og en pause i stedet for. Så det er det første sted. Men der er en lang række andre ting, vi skal være opmærksom på, som lige kommer tilbage til. Men noget af det, der er vigtigt for, at vi kommer ind i zonen, det er det her med, som I også nævnte, at man har nogle faste træningsrammer. At det ikke bare er noget, der vokser af sted, men man måske har en træner også til hjælp til at styre det, så man får planlagt træning ordentligt, der kommer balance i tingene, der kommer restitution ind i træningsprogrammet og hvile og så videre. Det er vigtigt. Det er vigtigt at have realistiske mål og forventninger til, hvad der kræver at nå dem. Så man ikke sætter sig mål, man ikke kan bakke op i dagligdagen. Det skaber utrolig stor ubalance for en selv og for alle andre. Det er vigtigt, at man gradvist opbygger belastning, så man periodiserer træning ind, hvor man gradvist bygger belastning på. Og en af de mantraer, jeg altid kører, det er, at man skal lægge 10% i banken. At når man træner, man skal faktisk stoppe, når man har lidt overskud. Fordi det skal man bruge til at restituere. Det er det, man ellers lægger i banken, og så det hæver jeg, hvis jeg skal køre en stor konkurrence eller noget andet. Så den der følelse af faktisk at træne med noget overskud, ikke? Hvor man har energi, når man kommer hjem. Der vil jeg sige, på lidt niveau, så har man det ikke altid. Og der kommer man også længere og længere ud på, hvad kan kroppen klare. Den har trænet mange år, den er i rigtig god form, den kan klare rigtig meget, og så bliver man også trættere. Og det gør man også i slutningen af en forberedelse til en maraton eller til nogle af de andre lange distancer. Eller hvis man løber 10 km meget kompetitivt, så bliver man også træt i slutningen af forberedelserne. Hvilket kan være okay en periode, men så skal vi selvfølgelig nedtrappe, så vi bliver helt friske på jagen og har så meget fysisk energi, så vi slet ikke kan rumme det. Vigtigt med restitutionstur og hviledag er også et andet godt tegn for kroppen, og vigtigt for kroppen, også det her med at have en off-season er meget vigtigt. Men der, hvor vi også kan gå ind og kigge det, det er det her med at løbende og følge op på humørbarometeret hos sig selv, hos omgivelserne. Er vi okay? Er jeg okay? Restitutionsmarkører, kan man sige, fysiologiske og mekaniske, der er forskellige ting at tage fat i, kan man så sige, fysiologisk set. Der er det jo meget, så kan jeg få pulsen op? Er jeg træt i benene? Hvordan føles det? Og så videre. Mekanisk, det er, nu ved jeg godt, det er sådan lidt en skæv skældende, men mekanisk, det er jo mere, har jeg smerter? Er jeg øm? Kan man sige, typisk siger jeg, hvis jeg er øm på det samme sted, to på hinanden følgende træninger, så skal der tænde en advarselslampe, fordi så er der ved at udvikle sig en skade. Hvis jeg er øm lige efter træning, så er der også en advarselslampe, der skal lyde, fordi så er jeg også ved at løbe ind i en skade. Og det at kunne reagere på dem hurtigt er alfa og omega for at komme tilbage igen, kan man så sige, og få hvilet ud, få behandling på osv., og så kan man komme tilbage i træningsrytmen hurtigst muligt. Hvis man bliver ved med at løbe med smerter, så er den galt, så har man lynhurtigt en langvarig skade. Så man kan bruge en række, man kører også nogle af dem, som I også var inde på, kan man så sige, som er lidt mere med nedsat, det kan være nedsat appetit, øget appetit, det kan være søvnproblemer osv., irritabilitet og alt det her, som også er stresssymptomer i øvrigt, kan man være opmærksom på. Og endelig så kan man sige, at noget af det allervigtigste er måske, at man vurderer sin træningseffekt, og så siger, jamen den træning, jeg laver, virker den egentlig? Kommer jeg i bedre form af det? Og hvis man bryder ud i den der kurve, hvor man så siger, nu begynder jeg faktisk ikke at komme i bedre form, så skal man være opmærksom og så sige, okay, hvad så nu? Er der en hvile lige om hjørnet, så er det måske okay, at jeg lige træner de næste 3-4 dage. Men det kunne også godt være, at jeg skulle tage hvilen med det samme, eller de hvile der med det samme. Yes, men det var nogenlunde, hvad jeg havde på programmet. Nu er klokken også ved at være 9. Omkring livsbalancen og træningsbalancen, det her med, hvordan balancerer jeg træningen i livet fra mit perspektiv, hvordan vi har gjort det, jeg har gjort det, hvordan jeg gør det i dag, kan man så sige, og så det her med træningsbalancen. Og det er velkommen til, kan man, nu har jeg ikke lige nogen bøger med i dag, men altså, I kan læse det er en mere om begge dele i bøgerne. Ja, er der nogen spørgsmål? Er der nogen spørgsmål? Ellers vil jeg spørge, ja. Inden, har du nogen kroniske skader efter din træning? Det kan man sige, det havde jeg, da jeg stoppede. En af de ting, altså når man skal stoppe med sådan en karriere, så er der en masse ting, man skal have bearbejdet. Så skal man jo bearbejde alle de følelser og alle de oplevelser, der har været, og også de eventuelle konsekvenser. Og da jeg stoppede, der havde jeg ondt i ryggen. Og det havde jeg haft rigtig meget igennem min karriere, men jeg havde ondt i ryggen. Og det blev jeg faktisk på et tidspunkt ret bitter over.
at jeg tænkte, ja, nu sad jeg her og havde ondt i ryggen, og det var faktisk ret generende, sådan, når jeg sov og vågnede osv. Og der var et par måneder, hvor jeg var ret bitter over det der med, at faktisk, og det vil jeg sige, det var sådan, det er også der, hvor vi kom ud på grænsen afhængigt, det var sådan, at jeg som atlet, der havde en snak med mig selv om, at jeg var villig til at acceptere fysiske men af min træning, eller af det, jeg gjorde, da jeg var atlet, fordi drømmen og målet betød så meget for mig. Da jeg stoppede, der var jeg ikke villig til at acceptere fysiske men. Det siger lidt sig selv, jeg skulle leve 50 år endnu, så jeg ville gerne have en krop, der fungerede. Men indtil på et tidspunkt efter, at jeg havde siddet og søbet lidt af det der 6 uger, så slog det mig også at sige, at jeg kunne lige så godt have fået i ryggen af at sidde på en kontorstol. Det er der masser af mennesker, der har. Og så blev jeg sådan lidt bedre forsonet med det, og så brugte jeg så halvandet år, kan man sige, med yoga og lidt behandling og lidt træning osv., og så kom det ind i balance, og nu har jeg det egentlig fint i dag. Så har jeg haft lidt svært ved at løbe, kan man sige, regelmæssigt. Man kan cykle og svømme alt det, jeg vil. Og nu kan jeg kan faktisk også løbe nu, kan man så sige. Men jeg har haft en del sådan, hvor kroppen ikke rigtig har hvilet. Hvilket er helt fair. Altså, den har jo løbet mange flere kilometer, end de fleste kommer til at løbe liv. I en alder 32, ikke? Så det kan man så sige, det er fair. Så i dag har jeg egentlig, kan man sige, jeg kan gøre det, der passer mig. I dag er jeg glad for det. Så ikke sådan nogen men som sådan egentlig. Nu. Nej? Er der andre spørgsmål her fra salen? Så spørger jeg lige et til. Ja. Fordi jeg tænker, altså, du opdagede så, at du havde en hjertefejl, hvor du var nødt til at stoppe din karriere. Altså, det er jo også altså, der skulle du også, din opfattelse af dig selv, hvem du er. Mm. Altså, du kom vel ind i en identitetskrise. Mm. Det kan jeg også forestille mig, det kan Mia måske også genkende til, hvis man som træningsafhængig, det er jo også helt ens liv. Ja. Så hvordan koger man med det? Hvordan bliver man en anden? Det er jo så en af de store, det er en af de store temaer, også i sportspsykologi blandt andet. Og man kan sige, at det er jo sammenligneligt med at gå på pension. Altså det her med, at man siger, nu har jeg brugt hele mit liv på arbejde, og nu skal jeg til at gå på pension, så skal jeg lave noget andet i hvert fald. Og jeg skal til at kalde mig selv noget andet. Og det er en rigtig svær, rigtig lang proces. Man går fra at have brugt al sin energi på at blive den bedste til et eller andet, og super nørdet verden. For min var den jo også internationalt, kan man så sige, så jeg levede også ud i verden på en eller anden måde. Til at nu er det lige her, lige nu. Og det er en meget, meget stor proces, hvor man et eller andet sted først skal deale med alle de her følelser, man har bundet ind i sporten, den intensitet, det giver, og alle de der fysiske oplevelser, man til at træne meget hver dag, og få det der kick, det gav, og så videre. Det var noget af det første, kan man så sige, til at få, kan man sige, en ny identitet. Og der har jeg altså brugt, jeg tror, det tog mig et år sådan at forlige mig med at være ude af sporten. Der var en masse andre ting, der var hjertefejl. Der var min kære svigerfar, som døde af kræft i den periode. Og så var det hele det med at deale med at skulle slippe sporten, også på den måde. Men det tog også tid, så var jeg sådan inde i en ny rolle som træner og foredragsholder og sådan noget. Men det har faktisk taget mig 5 år at finde ind og så sige, jamen nu er jeg ikke triatlet, nu er jeg partner i Running 26 eller coach. Og det er jo sådan en helt anden proces, som tager lang tid. Og nok en, der også altså fortsætter, men hvor jeg siger, den synes jeg er sådan en nogenlunde fornuftig afordning nu. Hvor nu er jeg noget andet, altså, end jeg var dengang. Ikke? Og det er noget, som alle udøvere skal forholde til, og som kan være rigtig, rigtig svært for nogen. Altså, og der snakker jo meget i sporten om det her med identity foreclosure, altså at man lukker sin identitet om én ting, og det er rigtig farligt, den skal stå på flere piller. Og der har jeg altid været begunstiget, kan man sige også, at Mette og jeg har haft et par forhold, hvor sporten slet ikke har været i. Altså jeg havde et job, der var at være triatlet, og ellers så havde Mette og jeg vores parforhold og familie osv., osv. som var alt muligt andet, som var vigtigt, og venner, som ikke var i sporten nødvendigvis og sådan noget. Så det har været vigtigt at have de ben at stå på, uddannelse osv. undervejs. Ikke? Så det er centralt, kan man sige, i hvert fald at have flere ben at stå på. Og så kunne bruge det, og man skal jo bruge, man bruger meget sine relationer, når man går igennem personlige kriser, til at bearbejde de følelser og oplevelser, der ligger bag i det. Og det er jo en væsentlig ting af det, i den sammenhæng. Så helt sikkert, det er der for alle. Og det vil være meget det samme, og måske endda endnu sværere også, fordi der nogle gange ligger nogle dybereliggende problemer under det her med træningsafhængighed. Altså, hvorfor er det, at man vælger den vej, og går den vej, osv. Så ingen tvivl er sådan noget, er noget, der kræver et intens personligt engagement i sin egen, kan man så sige, coping, udvikling med det, ikke? Så hvordan man udvikler nye perspektiver på det, man er i gang med. Ja. Godt. Lad det være udgangsreplikken. Ja. Tusind tak skal du have. Tak. Tak. Jeg vil skynde mig at ravne af. Jeg vil bare sige, gør opmærksom på, at vi har et ny Lundbeck Fond lecture den, nu skal jeg lige huske datoen, den 22. i 9. Og der handler det om astma og allergi og eksem, og hvorfor får vi det?
Tak fordi I kom, og så vil jeg lige bede jer om at huske, og I kan også bare lade de her stemmebokser blive liggende på stolen, inden I går. Tak fordi I kom.